Stop nu, stop nu. Jeg har lavet mødt ham engang den her weekend. Ha, har du? Ja, jeg mødte ham sådan 5 kamps nu. Du har ham der, hvor jeg var foran stedet 5-1. Og så... Ja, så kan vi sikkert snakke om alt det der efter. Kom lidt. When you live us. Prøv at... Nej, jeg mødte indtil du 5-3. Ja, hør, vi skal høre musik efter. Ses. Okay, ses. When you... Nej, ej, jeg spiller Porsche. Jeg er fuldt butter nu. Den var fucking grøn. Ej, du vil tage den kort til mit hold. Hvor skal man spille her? Det kommer til at fortryde dig. Ja, det tænker jeg nok. Nå ja, det er ham, der spiller brun team efter kanten, det er rigtigt. Nå ja, det er ham, han er piv, man. Au, ah, indgriber. Ja, ja. Ham tager om. Ud af banen med dig. Jeg skal lige spørge noget. Grunden til, at jeg kan møde ham igen, ikke også? Er det ikke fordi, der ikke er ret mange, der spiller lige nu? Jo, det er det. Det er det. Okay, fint. Okay. Så det er ikke noget, altså det er rent tilfældigt. Marcus har holdt mødt en 3 gange i træk, tror jeg det var. Det er helt sygt. Men... Så det er sygt. Jeg møder dig igen. Ja. Jule! Nej, jeg glemte at danse på mig. Nej, så må vi gå igen. Hold nu op. Ha, det er flot. Haha, ja, fint nok. Hold nu kæft, hvad er det fucking nu?
Jeg instruerer mobbe på fifa. Yeah. Der er for en lille dans. Yeah. Hele sådan, at de kan sætte sig på ruten. Yeah. Om nu. Kom, lad mig rulle dig. Ah, jeg ved, du bliver vild, når du ruller bare. Kom. Fuck, de egentlig sendte frem, at jeg giver om 2 minutter at lægge. Hvor jeg tænker, om jeg tager op med mig 2 gange. When you let us know be you live us, this place is gonna spawn, and you live us. Ruller på toppen, ja. Fingrene i ørene, vi er her. Hvad sker der for dig, Hans? Peter, sæt jer på den. Kæft, det bliver en god tur i Rema, mand. Jeg synger der. Jeg synger hele vejen derover. Hvad synger du? Nej, så er det sejt. Hvad synger? Men kan jeg ikke dig, der instruerer om at oppe på dansk Twitch? Nå, GG. GG. Nå. Hvorfor siger I noget? Anders. Hvad? Vi har en, du skal hoste bagefter. Han sidder også i FCK, tror jeg. Hvem er det? Det er en dansker. Det er den eneste dansker, der er live. Rigtigt, hvad jeg kan se. Hvem er det? Han har lovet at lave døgnet, hvis du hoster ham. Ja. Skal I gøre det? Jeg har 15 timer. Det var ikke 15 timer, så gik vi ind og sagde, at hvis Anders har lyst til at hoste, der laver du sidde døgnet. Så sagde han, ja, 100%. Og han er bare helt smadret i hovedet. Du ved, er han sådan gammel eller ung? Ja, han er 22. Ja, præcis. Så, du ved, så follower jeg ham lige for at se, hvem er det. Og så siger han, donate. Og det er bare et follow. Fra Hjortfeld, siger han så. Okay. Jeg er meget bare i 15 timer, så. Det er ikke cringe. De spiller pro clubs. Nej, det er sjovt, jo. Det er sjovt, det er bedre, altså, det er en dansker, jo. Du styrer dig selv, jo. Du styrer selv. Jamen, det ved jeg godt, det gør. Præcis. Og nu har vi noget jinxet. Det kunne være sjovt. Han går helt imod. Godmorgen, legend. Nej. Helge. Løg. Skal vi have sig, din bot? Har du set din tænder, Anders? Så. Hvad skal du derinde? Du har også set, at du har været ikke? Nej, jeg var ikke lige derinde. Jeg var lige inden for ham, der kalder mig Hjortfeldt. Hvad er det, jeg skal se? Det er græns. Anders Oppen. Hvem har subbet? Skal jeg huske at sige tak for sub, glemte mig. Jeg kan fjerde samt der med random dude, man. Hvem har subbet, siger du? Hvem tror du, det er? Det er random, man. Det kender mig ikke, man. Frederik Silla? Bare der er hoved.
Lidt hvert videnskabssim, der er nærmest for stort der. Ej, fortæl mig det. Nej, jeg kommer aldrig til at sige tak, men jeg kommer aldrig, aldrig nogensinde til. Hvor se det, Roku skriver. Tidlig op i dag for VL. Altså, jeg har spillet siden klokken 3. Så det er sidste kamp. Så skal jeg rime, så skal jeg mabu. Og så skal jeg tip, så skal jeg slikke, så er jeg på dorm. Ja, og så er du på dorm, og så ser jeg sgu, er det det? Ja, kom. Og du får ved, så er wingman gud. Ja, kom wingman. Skal I spille wingman? Jeg synes sgu det. Okay, jeg hoster ham der, så spiller wingman efter, okay? Ja, ja. Så kan højbetænde mormad mens jo. Ja, selv. Så er spørgsmålet, skal det være med eller uden mørk polyshoulder? Lys polyshoulder, det er no-go, det ved alle. Hvorfor er det no-go? Jamen altså, mørk det er langt bedre. Det er langt, langt bedre. Prøv nu, hvad jeg siger til dig, ikke? Du laver en pandekage, og så får du kylling på det ovenpå. Og så får du tæt ovenpå os. Det lyder faktisk lunt nok. Hvad er det, du sidder og siger? Det gør det lyder. Det lyder lækkert nok. Åh, nu begynder Roku at irritere den, det er for meget det der. Hjortfelt. Er det spiller coach kombinationen af hjort og højfelt farlig du? Så nu er der comeback time. Er du klar, Anders? Er du nervøs? Åh, går der, jeg ryster, går der. Fuck. Skal du så gide, hvad sker der? Jamen, jeg ryster. Prøv at tænke, hvis jeg faktisk... Fischer! Okay, det er simpelthen en joke. Det gør jeg simpelthen ikke. Ej, det gør jeg kraftedeme med mig. Det må simpelthen være en joke. Jeg smækker lige foran 4-0. Ej, vi skal også bare lige ekstra serie. Ja, du har stadig styr på den. Nej, nu skal jeg nok vise, hvordan man time waster i Danmark. Eller, man, troede I haters. De kan sætte jer på den. Hvorfor danser han ikke? Would you live us? We'll have peace. This is a Scots. Kan I ikke lige skrive ham, der er duden, I siger, jeg skal host? Hans navn i chatten. Jo. Jeg ved ikke, om det er sådan, der er kors. Hvad siger du? Jamen, han spurgte bare om navnet der. Han skriver bare til Facebook. Er han fra Island? Det ved jeg faktisk ikke. Jamen, altså, han snakker dansk. Der er ikke noget der. If you live us, we'll never be the same. Neymar, Mbappé. Yeah. Jeg kan lige få en lille dans til sidst. Yeah. Kom nu. Oh, shit.